Vækst. Hvad er vækst? Vækst er, i den matematiske forstand, en stigning imellem forskellige størrelser. Det vil sige, ud fra et standpunkt kan mængden af de forskellige størrelser stige. Det kan fx være antallet af mennesker per tid, som illustreret her. Hvad er lineær vækst? Der findes forskellige vækstformer. En af dem er lineær vækst. Lineær vækst kan vises visuelt i form af en graf. Det, der karakteriserer lineær vækst, og som kan ses på grafen, er, at y-værdien stiger lige meget per x-værdi. Konsekvensen af dette er, at denne form for grafs linje altid vil være helt lige. En anden måde at forklare dette er ved at kigge på Lars Løkke Rasmussens politiske karriere. Som det kan ses på grafen, hvor x repræsenterer tid og y repræsenterer politisk indflydelse, vokser Lars Løkkes indflydelse under Fogh-regeringen. Han går fra indrigs- og sundhedsminister til finansminister og til sidst til statsminister. Derfor kan væksten af hans politiske indflydelse beskrives som lineær, siden den ikke falder, men samtidig ikke stiger voldsomt, men stabilt. Det modsatte fænomen, noget som er lineært aftagende, hvor y-værdien falder per x-værdi, kan ses på Venstres vælgertilslutning siden nytåret 2010. Her ses det, at vælgertilslutningen falder i et stabilt tempo. Læg mærke til, hvordan grafen er omvendt af før. Hvad er eksponentiel vækst? Eksponentiel vækst er en anden vækstform, hvor y stiger mere og mere for hver x-vækst. En måde at beskrive dette er ved brug af et eksempel. I eksemplet repræsenterer tallene fra 1 til 4 x-værdien, og bøgerne repræsenterer y-værdien. Så ud fra eksemplet kan man se, at y-værdien vokser eksponentielt med rækkerne af bøger. Det vil sige, at hver gang x vokser med 1, så vokser y med mere end den gjorde i sidste række, som illustreret med mængden af bøgerne. Grafen for en eksponentiel funktion ser sådan ud. Også her kan der drages en politisk parallel, denne gang i form af Søren Pinds seneste politiske karriere. Jeg, Søren Pind, har lidt en trist skæbne under Fogh. Aldrig blev jeg minister. Men se, nu er Lars Løkke statsminister. Søren Pind har i flere år været folketingsmedlem, men det er først inden for de sidste 2 år, at han blev minister. Det er så til gengæld sket utrolig hurtigt. Birthe Rønn Hornbechs karriere er et eksempel på noget eksponentielt aftagende. Her ses det, at hun, efter en mindre sag med nogle indvandrere, bliver fyret af statsministeren. Dette er Birthe Rønn Hornbechs karriere inden for de sidste 2 uger. Som det kan ses, ender den i sort. Dette har været en introduktion til 2 af de 3 vækstformer.